Jeg husker, de kom fra. Ja. Der har vi nogle sorte, som er ret og jeg synes, at det er lidt sødt. Nu er han jo. Så har vi det. Og en af jer med. Ja, så det vil jeg have nogle af. Jeg ved ikke, jeg tror bare det der var her. Det gør jeg også. Indtil jeg så mit, det er bare det som derovre. Jeg er meget sikker på, at vi ikke får det. Men der bølger jeg med, at jeg ikke giver noget af en tekst, det eller ej, det godt. Og så tager jeg det.